er ved at lave toast til drengene, og det er helt traditionelt toastbrød med skinke og ost i. Det er det, de vil have. Så har jeg gået og eksperimenteret med en spidskålstoast de seneste par dage, så du kan prøve at se med her, hvordan det ser ud. Men jeg har tænkt mig at lave spidskålstoast. Og der er spidskål i, selvfølgelig. Så er der noget fuldkornsmel i, parmesanost, der er æg i, og så fylder vi selve toasten med noget skinke, tomat og noget ost og lidt løg. Så det er planen. Så skal vi have 3 æg. Så skal vi have lidt peber. Og lidt salt. Så har vi vores fuldkornsmel. Og parmesanosten. Så skal vi have 500 gram fint revet spidskål. Og jeg bruger et mandolinjern, men du kan sagtens bruge en rigtig god, skarp kniv, hvis du har sådan en. Hvis du bruger et mandolinjern og ikke er vant til at bruge et mandolinjern, så pas på fingrene. Så var der 500 gram fint revet spidskål her, og det kommer jeg ned i æggeblandingen. Og så skal det vendes godt rundt i den her æggeblanding. Pensler jeg lige med en lille smule olie, så det er til at få spidskålsbunden af, når den først er bagt. Og nu kan I ligesom se, at den her den er sådan faldet helt sammen. Det fylder ikke så meget mere, som det gjorde før, og spidskålet er helt søbet ind i æggeblandingen. Den kommer jeg ud på her. Og så skal det her sådan set bare bredes ud i en firkant. Jeg har absolut ikke noget imod toastbrød, specielt ikke fuldkornsudgaven. Men det her det er bare en sjov måde at få flere grøntsager ind i sit måltid på. Så det er egentlig grunden til, at jeg gør det her. Det er ikke på grund af, at jeg er bange for brød eller noget i den stil. Den her den er cirka 30 gange 25, og det passer meget fint med, at der kan komme 4 toast ud af det her i min toaster. Nu skal den bare bages i ovnen ved 200 grader varm luft i cirka 20-25 minutter. Så er spidskålstoasten færdig, og den slipper fint. Her den er bagt både ovenpå og nedenunder. Og jeg vælger at fylde den på den her side, fordi så er det den her side, der bliver bagt i toasteren. Så lægger jeg lige et par skiver tomat ind i hver. Kommer jeg lige lidt løg i. Salt og peber. Og så kommer jeg en lille skive ost ovenpå her. Der er jo også ost i selve bunden her. Så er de klar til at komme i toasteren. Thank you.